kan du ikke gøre. Hvad synes du om det her? Nej, mand. Jeg kan godt balancen. Jeg tager så balancen, når det er. Michael. Jeg glæder mig enormt meget til, når Camilla skal prøve den der Astrid. Hvad? Eller Carla, sagde jeg. Hej Marie. Jamen goddag. Er det så nogle fine mennesker, vi har her i dag? Hvad skete der lige der, Luca? Nu må vi hellere gå klar. Ja. Og du kan lave tranen. Tranerne. Og så ved jeg zombien. Hvad venter I på? Den lille Tarzan. Den lille Tarzan, ja. Som bliver på uanset hvad. Åh. Der var en gang, hvor det dernede, det var sådan en andedamsagtigt noget. Nej, det lever du fald i. Hallo, jeg har 3 steder, hvor man kan se jer falde. I vandet? Nej, på den der. Jeg ved om Christian han snart er nået den hele runde, eller hvad? Det er sandt, så. Og der. Smil. Ja, han er der. Og der. Men der er også en bane inde på midten. Ja. Ej, den her står jo midt i. Ja. Nå, Camilla, hvad tænker du om den her bane her? Kommer du igennem? Ja, selvfølgelig gør det det. Uden at falde i? Ja. Ej, den derovre, der er jeg nødt til at sige, det kan vi nok ikke. Det kan man jo altid komme og sige. Hej, Amalie. Jeg er sgu ikke stærk nok der. Den der? Ja, der var Amalie er nu. Ja. Den der håndgang. Armgang hedder det. Men så tager du den bare i benene, tænker jeg. Ja. Det er mega varmt. Det er så dejligt. Nej, kan vi her.
Er det anden runde, Christian? Ja. Så døde I. Man kan næsten allerede mærke, hvor glad man bliver. Det er så irriterende. De små, de kan. Der var en gang. Ja. Ja, det er det, der var problemet. Dem, der var på anden runde, da I startede. Ja. Er det filmen der? Så bliver op og overhælde Camilla, eller hvad? Og der, Camilla, blev du overhældet. Det gør jeg, hva'? Ja. Og så sad jeg fast. Ja. Han er fat hurtigt. Christian, han er bare født til at lave parkour. Fuldstændig. 100%. Det er faktisk ham, der skal være den nye Tarzan i den nye film, der kommer. Han ved det bare ikke endnu. Ja, der kommer en Tartu. Han kan godt lide, at han har indhentet alle overhældet. Flot, Bastian. Sådan, B. Sådan, B. Han laver masser af parkour. Du har skudt her. Du har skudt her. Ja. Hvis du gør det, så skal man vist ikke give så du ved det Jeg tør ikke det her. godt. Jeg er helt. Du håber da ikke, der er ret langt ned. Nej, der er langt, når du kigger det. Du skal ikke gå på den. Ej, Christian. Mathilde, så håber jeg ikke, du falder ned. Jakob, jeg er du ude nu. Hvorfor? Jeg tør ikke. Ej, hold nu op. Jeg glider bare. Jamen, så holder du dig ved, indtil du glider. Du kan jo se, den er jo ikke længere end uanset hvad. At du kan nå med armene. Det var en god teknik. Jeg griber nu. Jeg synes, at Camilla skulle bare. Så det godt være, jeg bare skal. Mathias, så er der bare parkourbukser på. Men uanset hvad, så synes jeg, der er langt ned herfra. Camilla, Jeg ved ikke rigtig, hvad kan du se, hvad jeg tænkte? Ja, det kan jeg godt. Beklager. Nu tænker jeg, at vi skal have Camilla ud. Fordi at ellers bliver hun presset. Så Mathias han venter. Og så er det Camillas tur. Så Camilla, så er det din tur. Hold ved mig. Ej, Simon. Modin. Camilla, vent lige, jeg skal se. Hun laver parkour til Arse. Hvordan kom du over? Nogle gange ikke også, så skal man virkelig overvinde. Lag mærke til det. Jeg overvandt selv det, jeg frygtede. Du overvandt det på 10 minutter. Ja. Men når jeg siger til jer, at I skal gøre noget, så gør jeg det faktisk også selv. Og hvis det ikke hjælper, ikke også? Det er helt vildt. Hvis man ikke har chancen for at gøre det, så skal man bare blive presset af en, der står med et kamera. Så kører det. Det gider vi ikke høre. Ikke, Camilla? Ja. Og hvis man ikke rigtig tør alligevel, så kan man blive presset nok til det, fordi der står en med et kamera. Ja. Efterlæn, træk, pladsforstilling. Det her, det klarer jeg ikke. Få ro på først. Jeg starter bare herfra. Ej, det var godt nok sjovt. Ej, det var tæt på, Simon. Du gjorde et godt forsøg. Tak for billedet. Hej. Hej. Filmer du? Ja. Hej. Hej. Skal vi filme, mens jeg laver armhævning? Yes. Flot, Simon.
Hej. Vi skal til hjem nu. Skal I det allerede? Ja, det er det. Nå, vi har da heldigvis billet til klokken 6. Ja. Vi købte ikke nogen af de der billige. Nå. Ej, okay. Ej, men vi skal... Det er så vigtigt, fordi at det skal være... Vi kører klokken 3. Okay. Og vi skal Sådan. gerne stå nede på toiletterne ved indgangen klokken 10 minutter i 3. Sådan. Ja, så er det nok ved at være nu her. Ja, der er et kvarter til, vi skal være der. Så Okay. jeg kan lige få den til Simon. Og så... Det er jo godt. God dag. Ej, Ida! Hvem har I? Ja, nu er begge. Hvornår var det egentlig, jeg fandt lige den? Kan du huske, hvornår det var? Ja, hvor jeg slog ud i. Ej, det bliver bare virkelig. Vi gør Ida og Alexander selskab. Nej, nej, du ved det, Ida. Jeg overlever 100 kilo. Jeg skal række ud! Jeg løb! Løb! Nå, jeg skal tilbage! Og det ender altid Den starter der. Først starter der. på den anden vej. Og så går vi hjem i de nye. Jeg skal slæve hjem. Ja, det er godt. Det er godt, Jacob. Plask sagde det. Men han skal prøve det her på ældre. Men Ida, den ligger lige her. Med vand i. Vi har øl i. Vi gør det med vandlandet, men... Men det er lige præcis der, hvor du står der og vand der. Kom nu. Lige præcis. Ja! Fucking fedt. Kalle, prøv lige at gå over dem der så hurtigt. Kalle, gør det på den anden side. Kalle, Christian, gør det på den anden side. Jeg har en.
Vandet på. Okay, vi tager lige de andre der. Hov, Camilla, vi mangler. Vi står og venter her. Nej! Det er jo nærmere en vandkamp. Bastian, ikke den vej. Jeg har så også et enkelt på. Jeg har gennemført. Det skal det. Okay. Så skal det mig, fordi jeg er lækker. Jeg er lækker alle sammen. Det er jeg. Nej, han er ude. Bastian, nej. Nå, for jeg skal have over den der, som har jo bare giv mig. Jo, nej. Nej, Christian, jeg så det ikke. Nej, det var fordi, du gik så hurtigt. Nej, men prøv lige at gøre det sidste gang. Så får Christian det sikkert bare vores skud.